Det er vigtigt at bevæge sin krop, fordi at det er sundt. Det er også vigtigt, fordi at man får det godt af det. Der findes hundredvis af apps, man kan downloade på sin mobiltelefon, hvor man kan se, hvor fysisk aktiv man er, og hvornår man er det. Her er det jo forskning, vi laver på universitetet. Og i projektet Go Active, der har vi nogle objektive metoder til at måle fysisk aktivitetsniveau. Og en af dem er dobbeltmærket vandteknikken. I det her forskningsprojekt har vi blandt andet været interesseret i at se, hvad der sker, når fysisk inaktive, overvægtige og svært overvægtige mænd og kvinder, de starter på forskellige typer fysisk træning i et halvt år, og hvordan det påvirker deres totale energiforbrug. Så hvad sker der med aktiviteten udenom træning, når man træner på forskellige måder? Man kan undersøge eller måle det totale energiforbrug ved hjælp af noget, der hedder dobbeltmærket vand, som er det, man kalder gold standard-metoden til at måle energiforbrug. Det jo giver dig det her dobbeltmærket vand. Det fungerer i korte træk ved, at man giver en lille dosis af noget mærket vand, som så fordeler sig i kroppens totale væske. Og efter den her dosis er givet, så kan man ved at få vores deltagere til at afgive urinprøver, måle koncentrationen af det her mærket brint og mærket oxygen, og så regne på, hvad det svarer til i CO2, og ud fra CO2 regne ud, hvor meget energi kroppen har forbrændt i den pågældende periode. Så vi målte deltagernes totale energiforbrug ved hjælp af den her dobbeltmærket vandteknik. Derudover så gav vi dem også en smartphone, en mobiltelefon, hvor der er indbygget et accelerometer, som kan måle aktiviteten i de timer, de ikke træner. Og derved kan mobiltelefonen være et redskab til at måle deres totale aktivitetsniveau. Og eftersom de fleste moderne mennesker har en smartphone, så kan det også være en måde at få billede af større populationers aktivitetsniveau.